Så vil jeg forberede kraven, og jeg har to dele her, en med fliseline og en uden. De skal ligge ret mod ret, og så syr jeg på flisselinesiden. Når man stryger flisselines på, så trækker det altid stoffet en my sammen, så jeg vil altid vælge at have flisselinedelen øverst. Og jeg skal sy den på tre sider, de korte sider, på den lange side heroppe og igen på den korte side, så at den med buerne er ned mod halsen, skal ikke syes. Og jeg syr med en centimeter sømmerum. Og når jeg kommer heroppe i spidsen, så bruger jeg det, at jeg kan stoppe med nålen nede. Jeg holder med nålen nede, og så laver jeg et skrå sting, bare et sting. Og så vender jeg og kører hen. Og det giver mig altså en pænere spids, end hvis den går helt ud og er sylespids. Og der er det en fordel at have en maskine, hvor man kan stoppe med nålen nede. Så når jeg kommer her hen til spidsen, så stopper jeg med nålen nede. Der. Og så laver jeg ligesom et diagonalt sting, eller et skrå sting. Bare et enkelt. Sådan der. Bliver nemmere at vende hjørnet på kraven, når man har det her diagonale sting. Jeg skal vise jer nu, hvordan det ser ud. Så det ligger her på tværs. Og det gør altså, at man får en flottere skjortespids, når vi vender kraven. Så skal jeg have presset sømmerummene hedder det, på kraven. Og jeg flækker dem ind her, og jeg gør det altså, inden jeg klipper mine hjørner af. Fordi på den måde har jeg noget at stryge helt ud i spidsen her. Og igen, jeg kan kun tale for Liberty-stoffet. Det er så nemt at bearbejde. Sådan der. Vi giver den lige en tur her fra den anden side også. Så sømmen bliver helt flad. Sådan der. Så nu har jeg haft glæde af mit sømmerum til at kan presse helt ud i spidsen her. Så nu skal jeg klippe hjørnet ned. Og her skal man altså ikke være pivet. Jeg starter sådan et pænt stykke nede, og så helt ind og klipper tæt med syningen her. For der skal simpelthen ikke ligge noget at fylde inde i sømmen. Så der er altså næsten ingen sømmerum omkring her. Og igen bruger jeg teknikken med tommeltotten ind i bunden, flækker sømmerummene her og neglen på, og så vender rundt. Og så får jeg en fin skjortespids her. Den falder helt på plads af sig selv her. Samme teknik i den anden side. Sådan der. Så skal jeg have kraven presset, og der lader jeg fliselinen være nederst, fordi det er min underkrave. Og så skal vi have denne her presset. Og det skal være sådan, at jeg ikke kan se det underste sømmerum. Altså jeg må ikke kunne få det her at se. Overkraven skal fylde helt ud. Og den kommer til at stå flot og skarpt her. Så er kraven klar. Nu skal vi have syet nogle skuldersømme.
Så skal vi have syet skuldersømmene. Jeg har samlet for- og bagstykke her. Og det er jo bare lige en centimeter henover. Men vær ops på sådan et halshul her, der runder op. Og den runder ind her på nakken. At der, hvor sømmen skal passe, det er jo her, hvor vi har vores sømmerum. Altså hvor centimeteren starter. Så man skal ikke lægge spidsen her på yderst. Det er altså her, sømmen starter, og det er her, de to stykker stof skal mødes. Så en centimeter søm tværs hen over skulderen her. Og det samme i den anden side, og de skal selvfølgelig også presses undervejs. Se, her fik jeg sømmen startet, lige præcis her. Og det betyder, når jeg så åbner min halsudskæring, jamen så har jeg et fuldstændig fint forløb af halsudskæring, der løber hele vejen rundt her helt jævnt. Og det giver mig en god bund til, når jeg skal sy kraven på, at jeg ikke har nogen forskydninger her. Nu skal vi have kraven syet på halsen, og vi skal start med at sy her ved vores hak, vi lavede ved stolpen. Og jeg har kraven liggende. Jeg har flisselinedelen nederst, og jeg har kravdelen her. Jeg skal kun sy i den ene kravlag, og det er den uden flisseline. Så jeg åbner ligesom kraven op her og skubber sømmerummet ind i flisselinedelen. Så jeg har min sammensyning her, og der skal jeg præcis placere hakket her, vi lavede i stolpen, så jeg får startet lige præcis her. Så min kravesøm ligger og flugter heropad, og så starter vi lige her. Sømmerummet har jeg vippet ud i flisselinedelskraven, den ligger herude. Og så skal vi sy hen over halsen. Og lige her kan jeg mærke, at jeg møder lidt modstand fra min transportør, så jeg trykker lige ekstra op på trykfoden. Den mulighed har jeg på den her maskine, så transportøren forsvinder. Og så kan jeg let glide hen til at starte min søm lige præcis, hvor jeg har brug for at starte sømmen. Så har jeg markeret min midt bag på kraven. Og den har jeg også her i kravestykket, og dem samler jeg. Og så kører jeg en centimeter sømmerum op her. Og det er altså to forskellige buer. Den ene buer den ene vej, og den anden buer den anden vej. Så det er stille og roligt og tilrettelægge små bider af gangen her. Når jeg kommer op til skuldersømmen, så er det vigtigt, at sømmerummet er flækket. Altså at det er presset fra hinanden her. Her kom markeringen på kraven og på midt bag stykket. De skal ligge lige over hinanden. Og mit næste punkt er så heromme i forkanten, hvor jeg så skal ramme, ligesom vi startede. Og igen holder jeg øje med mit skuldersøm, at den er flækket, at den ligger til hver sin side. Og så ruller jeg min krave ud. Flisselinekraven ligger herude. Sømmerummet ud i den. Og så skal jeg så ramme det punkt her. Lige præcis her, hvor stolpen stopper, skal ramme her med kraven. Det er ikke sikkert, at den sidder i første hug. Man må øve sig. Sådan der.
Så har vi afslutningen her. Jeg har ikke syet i sømmerummet. Og vi har stoppet lige præcis ude, hvor kraven den slutter. Så fik vi kraven syet på, og nu skal vi så have sømmerummet op i kraven. Sådan her. Og vippet rundt. Og så skal vi have en helt smal stikning herhen langs med kraven. Og jeg sørger for at trække godt ud i stoffet her. Og så er det meningen, at min fold den lige skal dække min stikning, hvor jeg har syet kraven på i første hug. Kommer jeg helt herover til den modsatte side og afslutter min stikning her. Så er kraven syet fast. Sådan her. Den får lige en strygning, inden jeg vil lave en afsluttende stikning på den. Så skal vi have lavet en pyntestikning rundt på kraven, og det gør jeg her fra indersiden, fordi når den skal bukkes ned, så er det den side, vi kommer til at se. Og jeg synes igen, en helt smal kantstikning er pæn til det her stof. Så jeg kører på de tre sider, den korte side, den lange, og så afslutter på den korte side igen. Og igen her er det en god idé at bruge det med at vende med nålen nede. Jeg bruger det at stoppe med nålen nede, når jeg kommer helt herhen i spidsen. Sådan der, nålen nede, og så vender vi. Og så kører vi lige så fint hen her igen. Hvis din maskine ikke er gode venner med det, så skal jeg vise dig et fif herhenne. Hvis din maskine har svært ved at komme i gang ude i sådan en spids, så kan I bruge sådan et vandopløseligt materiale, det er det, der hedder soloflis. Læg det her ind under. Det betyder, at maskinen har et meget større transportområde. Og så lader jeg simpelthen det stykke ligge her ind under. Og helt ud i spidsen. Der. Og når jeg så vender, så er der jo stadigvæk stof for maskinen at transportere i, og det betyder, at din maskine bliver hjulpet til at sy helt herude i den lille spids. Og så hæfter vi her. Og det her kan simpelthen lige rives af, og resten det forsvinder i vask. Men en god hjælp til at få lavet et pænt spids hjørne her. Så skal vi have syet to sidesøm. Det går bare derudad. Husk at presse efter hver søm. På denne her skjortemodel, der er der sådan en lille slis her på ærmet. Og den er nemmest at lave nu, inden vi syr ærmet rundt. Det jeg har forberedt, det er, at jeg har strøget en lille klat fliseline på her. Og så skal vi bukke sømmerummet på mønstret, er sømmerummet klippet ret bredt her, omkring 5 cm. Og jeg har markeringen her for min slis, hvor høj den skal være. Og så skal jeg simpelthen sy en smal kanal op til prikken her. Som bare lige får to stings mellemrum heroppe i bunden. Så det er vigtigt at få hæftet her i starten. Og så kører jeg op til prikken. Stopper med nålen nede. Og så kører jeg lige to sting.
stopper med nålen nede og kører ned og hæfter. Og så skal jeg klippe op og ud til hjørnerne, så vi kan vende. Jeg klipper op i midten her, og jeg stopper sådan lige 5 mm før, og så klipper jeg skråt ud til de sidste sting. Dejligt med en god saks. Sådan her kan I se, hvordan jeg har klippet helt ud til hjørnerne. Så tommeltotten ind og fingeren på, og så vender vi rundt. Sådan her. Og så har vi vores slis her. Den skal lige have et lille stryg, og så syr vi en lille stikning rundt om. Så har jeg slisen vendt her, og jeg kører lige en smal stikning rundt omkring slisen. Sådan der. Så fik vi den lukket inde. Og faktisk, fordi det er et bredt sømmerum, og det er meget nemmere at sy henover, når den ligger her flat, så syr jeg min oplægning med det samme tværs her henover. Og husk at bruge linjerne på stengraden. Så skal vi have ærmerne syet i. Og jeg starter med at vende retten ud på mit ærme og vrangen ud på min skjorte. Ærmet har altid et lille hak, der markerer forstykket på ærmet her i svinget. Så det ærme, jeg har her, er mit højre ærme, så jeg finder mit højre ærmegab. Så putter jeg ærmet ind i og samler dem her ved ærme og sidesøm. Sådan. Så har jeg en markering fra mønstret af toppen af mit ærme. Den har også et hak her. Den skal være på skuldersømmen. Sådan. De to markeringer lægger jeg ud med, og så syr jeg med ærmet nederst. Ærmet er altid en lille smule større end ærmegabet. Så det skal ligge nederst, så transportøren ligesom har mere fat i ærmet, end det har i for- og bagstykke. Så jeg har her søm på søm, og de skal begge to være flækket. Sidesøm og ærmesøm. Og så syr vi en centimeter rundt her. Og jeg tilrettelægger små stykker af gangen, og jeg kan godt lide at have min venstre hånd ind imellem ærmet og ryg og forstykke her. Fordi hvis der er meget holdning i ærmet. Det er der ikke så meget i den her skjorte, men så kan man ligesom bearbejde det med fingrene her. Og vi skal huske, det er ikke tanken, at man skal strække forstykket ud til ærmets holdning. Det er meningen, at ærmeholdningen skal skubbes ind til forstykkets fasong. Hvis det er meget levende stof, man syr i, så kan man bruge fasongbånd og stryge på ærmegabet, så man er sikker på at holde fasongen i ærmegabet. Og her kan man selvfølgelig sætte mange flere klemmer i, hvis det hjælper en til at styre stoffet. Kommer vi op til vores topmarkering her. Og det er her, der er mest fason i ærmet og mest holdning. Holdning er de her små buer, jeg laver med mine fingre i ærmet her nederst. Thank you.
nærmer vi os afslutningen. Og så skal vi lige tjekke, at vi ikke har fået nogen læg eller folder på ærmet, men det ser rigtig fint ud hele vejen rundt i linjen her. Og man kan lige fornemme, at ærmet sådan ligesom buler lidt mere ud, og det er altså den ekstra stof, der er lagt ind i holdningen, der giver et flot ærme. Sådan der. Et ærme mere. Så fik jeg syet ærmerne rundt, og dem skal jeg så lige have bearbejdet nu, så jeg drøner lige forbi overlockeren og kører rundt her i begge lag. Hvis jeg havde overlocket inden, så havde jeg simpelthen ødelagt for meget fason i de to forskellige buer, så derfor afslutter jeg først med min kantafslutning, efter ærmet er syet i. Så er skjorten ved at være klar til knapper og knaphuller. Det sidste, jeg lige gjorde, var at lægge skjorten op her, bare en lille centimeter, god centimeter søm ombukket her. Så jeg har lagt mit højre forstykke op, og her skal jeg have markeret mine knaphuller. For et syns skyld lægger jeg lige knapperne op i det øjemål, som jeg sådan ligesom kan fornemme, jeg synes, der skal være med den knapstørrelse, jeg har valgt. Så bruger jeg mit knaphulsmål til at markere, hvor mine knapper de skal være. Så jeg strækker den lige ud efter de første par stykker, jeg har heroppe, sådan her. Og vil du se mere til at bruge knaphulslinealen, så kigger du på YouTube-videoen her. Jeg har fået markeret op til mine knaphuller, og så skal jeg have valgt et knaphul. Og jeg vælger her et almindeligt linned knaphul. Og min knap, jeg skal sy i, den er 14 mm, så jeg sætter den her ned på 14 mm. Bredden er 4 mm, og det er passende. Det må ikke blive for bredt et knaphul. Og stingtætheden er også fin. Den skal være forholdsvis tæt i det her fine vævet stof. Og så har jeg markeringen for mit knaphul, hvis jeg kan finde den. Den var her. Og så placerer jeg og syr mit knaphul. Og du kan følge med på videoen om at sy knaphuller på YouTube. Så fik jeg lavet knaphullerne, og jeg er nu klar til, at jeg skal sy knapperne i. Jeg vælger mit knap i syningsprogram, og jeg skal så lige bedømme, hvor bred er afstanden mellem øjnene på knappen, og de er ca. 4 mm i bredden, og her vil den sy 8 gange frem og tilbage. Det passer mig rigtig fint. Så jeg monterer knap i syningsfoden, og den er så sød, den kan holde knappen for mig, når jeg syr knapperne på. Så jeg skubber knappen ind her, sådan der. Og så har jeg min markering. Her er min markering, og den placerer jeg lige under, hvor knappen skal være. Og så tager jeg altid for en sikkerheds skyld de første sting med håndhjulet, indtil den lige skifter over i siden, så jeg er sikker på, at jeg rammer ned. Sådan der. Jeg rammer hullerne præcist. Og jeg vender hullerne lodret samme led. Hullerne skal vende på samme led, som jeg syr mit knaphul. Og så syr maskinen fra side til side og klipper tråden af. Og jeg trækker ud, og så er min knap syet i. Hele vejen ned, så er vi ved at være i mål. Så er vi nået til at skal have knaphullerne sprættet op. Og jeg bruger mit knaphulsjern. Og jeg har været heldig at få sådan en asketræsblok af en tømmer. Det er en god, hård kerne. Og så stanser jeg simpelthen mit knaphul ud her med det her lille knaphulsstansejern. Sådan her. Og så får jeg et fint, lige snit og ikke nogen travler i knaphullet. Sådan stanser jeg alle knaphullerne ud.